Jeg vil have vist dig, hvordan du kan lave læsetræning i OneNote. Du skal bruge forenklet læser. Den finder du i menuen Vis og forenklet læser. Forenklet læser åbner din tekst op i en ny vindue. Du kan som standard bruge forenklet læser til at få læst teksten højt. Der er en play-knap her, hvor man kan afspille teksten. Det vil vise dig, det er, at du selv kan læse teksten højt og få trænet og få feedback på, hvor god du er til at læse. Du finder funktionen heroppe under læseindstillinger, ikonet med bogen. Her kan du tænde for læsecoachen, altså læsetræneren. Og nu skiftede play-knappen herover til en mikrofon. Nu er det altså dig, der skal indtale noget på siden. Du starter din træning ved at tænde mikrofonen. Den kommer lige og siger, at du skal give programmet tilladelse til at må bruge din mikrofon, og så anbefaler de, at for at få noget udbytte af læsningen, så skal du helst træne i 10 minutter. Jeg prøver at starte med at læse. Repetition, markedsføring, købsadfærd. Formålet med denne øvelse er, at du skal træne dine formuleringsevner ved brug af daglige faglige begreber, så du viser forståelse for besvarelsen af eksamenslignende opgaver, hvor du bringer faget i spil. Jeg trykkede på stopknappen, da jeg var færdig med at læse. Og så får jeg en statistik på, hvor god jeg var til at læse. Den lyttede altså med. Jeg fik 5% i nøjagtighed. Jeg brugte 31 sekunder på at læse afsnittet. Og så har den vurderet, at jeg havde, hvad der svarer til 63 korrekte ord per minut. Den foreslår så også, at jeg har 5 ord, jeg ikke var så god til at udtale. Dem bør jeg træne. Det kan jeg gøre ved at trykke på knappen Øv ord. Øvelse gør mester. Vælg et ord for at blive ved med at udvikle dine færdigheder. Jeg får altså sådan et begrebskort her med de 5 ord, jeg ikke var så god til at sige klart og tydeligt. Og så kan jeg øve mig på den. Og som den siger her robotten, vælg et ord for at blive bedre til at udvikle dine færdigheder. Jeg tror, jeg havde svært ved at sige købsadfærd. Når du er klar, skal du trykke på mikrofonen og læse ordet højt. Købsadfærd. Du er ved at være der. Lad os læse det igen. Købsadfærd. Din indsats vises. God læsning. Repetition. Læs ordet højt i dit hoved og prøv igen. Repetition. Repetition. Sådan kan du blive ved med at øve dine ord. Du kan få lidt hjælp, hvis det er svært at overskue ordet. Har du brug for at høre ordet? Repetition. Repetition. Jeg trykker på huset heroppe for at gå tilbage til udgangspunktet, hvor jeg havde mulighed for at træne ordene. Man kan se, at jeg kom godt igennem træningen af ordet købsadfærd. Ordet repetition er den ikke tilfreds med.
Det skal jeg øve mig lidt mere på at sige højt. Når jeg er færdig med at træne, kan jeg gå tilbage igen på pilen her, og jeg kan lukke min statistik. Jeg kan bladre videre i teksten og finde nogle nye afsnit. Prøve at træne ved at starte mikrofonen en gang til og læse højt for mig selv. Når jeg synes, jeg er færdig med min læsetræning og gerne vil tilbage til at kunne få oplæst teksten i stedet for, så går jeg blot op på bogen her, læseindstillinger, og slukker for læsecoach igen. Jeg kan trykke på tilbage-knappen her for at gå tilbage til OneNote igen.